Alfred von Tirpitz var en tysk storadmiral før og under 1. verdenskrig. Under 2. verdenskrig færdigbyggede man i Wilhelmshaven Europas hidtil tungeste krigsskib. Man gav det navnet Tirpitz efter den nu for længst afdøde storadmiral. Tirpitz blev søsat i februar 1941 og tilbragte blandt andet et par år i norske farvande. Her blev skibet under tiden delvist kamufleret, og dets hovedopgave var at virke afstrækkende mod en allieret invasion. Nogle engelske piloter fra Royal Air Force var konstant på udkig efter Tirpitz. Og den 12. november 1944 angreb nogle engelske Lancaster bombefly krigsskibet. Angrebet fik fartøjet til at kæntre, så det gik til bunds med mere end 1.000 tyske marinere. I samme år, altså 1944, påbegyndte tyskerne byggeriet af nogle kæmpe bunkers nær ved Blåvandshuk fyr. Byggeriet blev aldrig fuldført, før 2. verdenskrig fandt sin afslutning. Senere er bunkeren blevet tømt for sand med spand og skovl. I sommeren 2017 åbnede et nyt museum efter tegninger af Bjarke Ingels Grub. Museet er bygget ind i klitlandskabet og er delvist dækket med marehalm. De indvendige vægge er beklædt med glas, hvoraf det største er på 16 kvadratmeter. Museet rummer 4 store udstillinger, herunder et skatkammer med diverse ravfund. Blåvands historie bliver blandt andet vist i en 7-minutters filmhistorie i et mørkelagt rum. Hitlers atlantvold og de lokale beboers tilværelse under krigen bliver også vist.